så vi Mønhuset vores hot shot. Næste er stadigvæk er meget ude af balance. Det viser sig i, at den går i krydsgalop det meste af tiden. Den har heller ikke så meget lyst til at være herinde nu. Den vil gerne ud af udgangen. Og derfor, på grund af det, at den går og spænder, er der heller ikke nogen chance for rytteren for at få den til at lave et ordentligt spring. Så den må i dag nøjes med 7,0. Vores hotshotter og Robin Graf Jacobsen var altså fejlfri på forhindringerne, og dommerne giver karakter 7,0, som også bliver slutresultatet for ekvipagen. Så har vi nu på banen Cambodia med Louise Søgaard i sadlen. Cambodia er registreret i Dansk Farmblod, den er kåret RDH, og er efter Kamal, moren er Shanyan og morfar Koraholit. Den er opdrettet hos Henrik Hansen. Her så vi Cambodia. Helt sikkert en hest, som alle springryttere sidder og leder sig i fingrene for, med det kapacitet, som vi alle sammen gerne vil have. Det gør det selvfølgelig også, når den er lidt spændt, som den var i dag, og gør det lidt svært for rytterne at administrere. Men det er helt sikkert en helt fantastisk hest med masser af muligheder i, som bare kræver lidt mere uddannelse. Vi kan desværre i dag ikke mere end 7,5, men helt sikkert meget interessant.